This one's for the obsessed. A training machine built for cyclists by cyclists. The goal: blur the line between virtual and reality. And this is the result. Kicker Bike. A complete training system designed to recreate what you experience on your outdoor bike. You're fit. Your kit. Your set. Your rides. All built on everything we've learned since we launched our first revolutionary creation. Og halløj derude på streamen. Håber I kan høre mig. Lidt op her, sådan. Ja, kan I nok høre mig lidt bedre. Sådan. Ja, velkommen til. Vi skal køre Sweet Racing League i aften. Og gutterne er ved at være klar. Lad os prøve at zoome ind og se. Yes. Niels. Hans. HP. Er allerede klar. Der bliver allerede diskuteret på Discorden, hvem der dør først. Det bliver min i dag. Super hård rute, vi skal køre. Faktisk. Hvis det... vi ikke kan gøre dem lidt større, gutterne der. Sådan. Ej. Og Jessen også med. Det er stærkt, så har du lige styr på dem. Og melder dem. Nej, altså de første, hvad er det, 4 km, det er bare at sidde med. Synes jeg drejer lidt med de der. Ah, tak for liket, Stefan, Morten og The Boss Søren ham selv. Velkommen til. Mindst 4 top 3 sprinter. Sådan. Sådan man godt nok. Mine ben. De ikke sprinterben lige i øjeblikket. Altid mit bedste. Og så har vi gutterne hernede. Nu må de tage sig af det. Må jeg hilse igen, Stefan?
Ej, det er så fedt, der er mange, der sidder og ser med. Tak. Og tak for likes, Dag. Velkommen til. Det bliver et hårdt løb i dag. Nå, jamen, er vi ved at være samlet alle sammen? Jo, Kenny! Jeg kan simpelthen hverken køre hurtigere længere end mig. Men han er god til på hjul, ikke? Det er nogle løgnagtige nabohæk af dem der, Stefan. Jo, Kenny! Let's go! Nå, gutter! Vi har 10 minutter til start, vi er alle sammen samlet. Fedt! Jeg tænker bare, at vi åbner Discord nu. Så I skal selvfølgelig lige huske at lave med at svine firemor til imens. Nu gik jeg sgu ikke med. Og i dag kan I også se, hvem der snakker på streamen. Så I kan hænge dem op på det. Der dukker et lille navn op under Discord-logoet, når de snakker. Taktikken i dag. Ja, vi skal overleve. Det er Sprinter's Playground med x antal mange millioner sprints. Har vi overhovedet talt på det? Er det ikke 12 eller sådan noget? Ja, der er ikke engang nogen, så tæt på. Med lidt held, så er der også en til mig. Er 12 sprint. Vi er på hver omgang. Kan der roligt tage sig og køre den, hvis man ikke har en aero, medmindre man er super sprinter, selvfølgelig, Claus. Nej, altså i hvert fald de første kilometer skal man virkelig have benene, for det må man passe på, at man ikke bliver smidt. De første 4 kilometer ligger der 3 sprint, ikke? Jeg vil altid hæppe på Chris Jessen. Velkommen til Magma. Og taktikken er selvfølgelig altid bare stærkt. Jeg kan ikke finde noget. Der var det. Jo, de ikke lister dem op, hvornår de kommer. Og i aften er der Arrow Draft og Ghost. Som power-ups. Bike choice, arrow, spoon. Let's go. Så i aften er det også angrebenes mester, man kan sige. Nogen som Nim har gode muligheder i dag. Du har taget rigtig mange point ved at køre solo et par kilometer. Nå, er I ellers varme og klar? Ja, jeg prøver. Omgang er 4 sprint. Inden for 4 km ligger de først 3 hver på hver omgang. Godt nok mange. Ja, tak for like, Thorsten, Morten Juel Pedersen, velkommen til.
Jeg tror ikke helt, at fanget så tit, vi spurgte. Vi var alle sammen med hver eneste gang. Nej, taktisk. De første 4 kilometer gælder simpelthen om at hænge i og hænge på. Fordi der kommer de første 3 sprint. Og så skal man prøve at organisere sig, og så køre de sprinter, man kan. Vær nu opmærksom på, at for hver omgang, der kommer de der 3 sprinter inden for de første 4 kilometer. Så hvis nu man sidder fremme, ikke også, og har benene, så kører der på den. Men lad være med at køre på hver sprint, det er der sådan en, der kan. Så meld gerne, hvis I kører den. Og en arrow er jo selvfølgelig det bedste. Så får like Niels Christiansen. Velkommen til. Åh, jeg ramte Kampok. Så jeg bliver lige nødt til at hoppe ud og ind i freerider for at se om det virker. Det gjorde det ikke. Jeg vil altså lige genstarte Swift her engang. Øv. Husk lige at tjekke, når I kommer ind i, at det virker. Så I pen, hvis ikke I allerede er det. Er I det? Jeg er på vej derind. Kommer ind nu. Det er godt varme op, selvom Swift ikke er startet, skal man lige huske. Kør det hjem, det sakker jo. Så håber vi, det virker. Får vi se. Jeg har bestilt en Kina-ramme i dag. Åben op. Som Endurance og Bjergged. Ja, tak for like, Henning. Velkommen til. Hej nu. Som har sat en vandstand egentlig ikke særlig komfortabel, når man sidder i halvanden time og klatrer op ad en motherfucker lang stigning. Denne, det er mit stream deck. Der kan jeg snakke med gutterne, snakke med jer, styre mit cam, deres letteste ramme, og skifte. Så har jeg så ødelagt vægten ved, at jeg får den super fede lakering. Jeg kan bruge min power up, skifte views, og sluk for dem der, hvis de snakker lidt for meget. Ja, jeg har faktisk ikke booket klubbens bjergtur i år, fordi jeg... Så jeg tager 3D-printet et mount, der passer mit gammelt mount her. Monterer det på min kigger. Mallorca! Det kommer bare til at gå op i fadbamser og rødvin og store bøffer. Ja, nu er jeg så lærer at booke mig i år. Sådan her. Bare til at holde den med, som så sidder jeg i mit kort og sådan. Jeg har hørt Fugte Major, det er en skodstigning, den fra så jeg sidst, jeg kørte den der. Jeg er fuldstændig så udkoldt. Jeg kunne ikke træde en bule i en blød hat. 2 minutter til start. Vi skal holde øje med Nim og mig. Det skal vi nok. Det lyder godt, bare for start, eller hvad? God tur. God tur her, Morgs. Lige måde. Ja, vi er godt klar, at Nim kører på et tidspunkt. Kontra!
Ja, Boskov og Nim, det er jo, de kører vel kontra i dag. Hello Walker, thanks for follow. Eins Minuten, meine Damen und Herren. Næste gang husker vi selvfølgelig lige at skrive chasers efter det værd. Eller hvem? Og det er Vissing, vi skal have fat i, kan jeg se. Puh, det bliver hårdt i dag. Kom så, go boys. Gør det bedst, vi kan. Husk at melde, når I kører sprinterne. Brugsgaard, han ser allerede i front, kan jeg se. Full gas. Jeg håber lige hurtigt, at de sidder hjemme på sofaen og holder juleferie. Tisse for dig. Det er så voldsomt en start. Nå. Hvem havde skrevet sprint hernede? Kom lige melder dem. Var nogen, der havde skrevet sprint hernede, som kunne melde dem? Kommer den første allerede. Ind så længe. Fed den op foran. Kom så, HB. Vi skal lige med. FTS, det er på hele ruten. Ja.
Ej, det er galt det her, mand. Jeg kan slet ikke lukke. Farten, det går ud af heroppe nu. Ej, den går en del ud nu. Heldigvis, vil jeg sige. Det føles som spild af kræfter, når man bliver nummer 14. Weekenden den første. Her Møller. Det er sidste push. Jeg har alle nu, ikke? Næste kommer på 3,1. HP nu ikke med. Jeg hænger stadigvæk. Jeg prøver tidlig udbrud, det lykkes ikke. Så vil du gøre det frisk. Så brug de forser, man har. Så du hænger altså bedst. Det havde jeg så forset. Jeg har det ikke. Jeg kan simpelthen ikke se med. Det går bare rundt over hele. Jeg har ingenting. Så du ikke, kaptajn. Ah, no, Lord. Jeg vil selvfølgelig lige forsøge at fange de andre, hvis jeg kan. Ej, har det ikke rigtig noget, der duer i dag. Ingen grund til at sidde alene. Vi skal også sidde på hjulet med dem. Ja, tak for like, Kasper og Peter og Anders. Velkommen til. Ja, det var ikke mange omgange før jeg blev sat. Den gjorde lidt nas i dag. Også i dag. Right on, boys. Så er der sgu stjerner. Tak for dem. Tak for, at I stiller streamen. Ja, det er mindst, at der styrer på stjerner. Hej, Morten. Ja, det er lækkert. Tak for dem. Så må jeg kommentere vildt i stedet. Det er jeg til gengæld god til. Det vil lige at fange de andre. Så er der ro på. Åh, for helvede.
små 50 front. Nu har jeg ikke kigget ham. Er der flere spurter på den her runde? Nå, jeg har selvfølgelig ikke kommet skole. Der er den der oppe bakke ind. Ja. Der var en spurt ved 7,9. Der ritter og rolle. Ja nok, Kasper. Vi finder kåren her, så vi kan komme op til de næste. Kender I det? Kom nu. Kom Christian. Hold på! Du tager den, Christian! Kom så! Det er dejligt at blive hæppet. Det er jo heller ikke besat af den gruppe, det her. Kom så, Christian! Kom nu. Rummen bliver større og større, og flere bliver sat. Ah, pøs, hva'? Nå, nu bliver jeg sat igen. Måske bliver jeg femmer. Er jeg færdig? Det var stærkt angreb. Skal vi have et capture device her? Jo. Det var den. Skal vi lige have den op i større størrelse. Sådan. Så kan I vi følge med i front også. Se, overgår vi følger i øjeblikket. Og de andre lukker jeg nok ikke igen. Så lukker jeg lige for mit camp. Så vil vi se en race. Ja, de er ret mange i front. Hans meldte omkring 50 fish. Det sidder meget, meget håb her sat. Resten tager med nu.
sprinte om 8 km cirka. Vi kan finde den her. Det er omkring 20,5 km. Det er jo nogen voldsomme. Ja, vi er angriber, eller er det nordmændene? Det er svært at se. Ja, det er viking. Ja, det er viking, der angriber. Samlet 3 mand. 4 mand. Nu er de 5 mand. 4 sekunder. Bosborg sætter sig frem og fører. Mangler også bare, når man ikke sidder med, hvad der sker. Det var favoritterne i vores pulje i dag. Jeg kender jo ikke vanvittigt mange af dem, men det at tage point er det jo viking lige nu, og nu bliver de lukket ned. Godt forsøg. Du får mere end sprint. Så ligger det jo forholdsvis godt til en sprinter, der kan køre hårdt længe. Koster lige 10 mand. Okay, det var vildt det der. Koster lige 10 mand. Pusset. Der var mange, der røg der. Der. Ligner Tornado sidder der nu alle sammen. Kører Vikings igen. Heldigvis har de Fires Oxford, så man kan se det. Ja, Eilertsen sidder der. Sådan. Niels er det også. Sidder med. Hvor det sker. Eilertsen er kørt. Bosgaard på hjul. Kommer sprinten, kig op. Er det ikke? Eller nej, det er om. Nej, det er sprinten. Sådan, overgår Tore. Den lille sprinteren. Jo hårdere løbet er, jo bedre er det for Overgaard. Au, au, au. Godt, det kan mig. Vikings, de smager, tror jeg.
Hej, Lennie Ghost. Der er man da vundet på lykkepost. Vi lige tager en kør. Sådan, mand. Det er helt vildt, det her. Jeg når så ikke at se... Er du den? Det er, hvad der overgår igen. Vinter var med den her gang. Må det jo snart være nimtid. Nu er løbet ved at være hårdt igen, er det ikke? Eller det synes jeg ikke. Jo, han løber det hårdt, jo. Overgård Bosgaard sad godt i den sprint der. Og Niels kommer også nu. Det ser godt ud. Ja, ja, I må gerne hæppe på dem i chatten. Kom så, hæppe på drengene. Så kører de altså stærkere. Hans lover at vinde sprint, hvis I hæpper på ham i chatten. Åh, oh, fuck. Åh, det ser hårdt ud. Det er lige på pænkame. Ej, jeg synes jeg. Men det er fandme også et hårdt løb.
Det er sjovt at se anden pæk. Før tilbage i front. 36, tror jeg. Det er lige med øjeblik. Jeg siger, at så længe du stadig har pandebånd på, Hans, så er der stadigvæk nok i det. Haha, han har en pointe. Se, jeg siger, at du bruger ikke pandebånd. Det er nok ikke, at Christian han ikke ligger ude foran den her gang, så det er lidt nemmere at komme op her. Det er fandme stærkt kørt, Christian. Tak, men det er fandme ærgerligt, at jeg næsten ikke kunne noget ud af det. Jeg tror, jeg kommer til at finde stadig, ikke? Du er nødt til at prøve det med det, du har. Det var her, du havde en chance, ikke? Åh, det var det. Jeg var helt færdig bagefter. Er du med i front stadig? Nej, jeg ligger nede med HP. I gruppe 3 måske. Og så er Niels. Skal du med? Ja. Og så kører du nærmest fra dem. Sådan, Niels.
lige lagt mærke til, at I har jo slet ikke hørt noget lyd inden for Swift af, bare som I lige ser det. Det ligger jeg lige på. Det Claus, har vi nem med i første gruppe stadigvæk? I... Ja, jeg tror jeg. Hør, Rå, du lige holde. Hva? Hvad så skal jeg, siger du? Så skal du lige råbe højt, for der på et eller andet tidspunkt, så skal jeg være et eller andet for ham. Ja. Og så skal jeg lige være klar, for så vi er med. Det er modtaget. Fem minutter overskud, Niels. Hvis du kan finde ham. Er han ikke pink hat på eller sådan noget? Eller det måske overgår? Jo, plejer han da. Der var han. Der får jo cap han på. Men den er pink. Jeg tror også, I kan høre lyden fra Swift derude. Ja, det er ikke sådan, at man migrerer til nye systemer. Så. Jeg håber, I kan høre noget. Hvis Hans holder til mål og laver FAL point, tager hans føring, og det skal han køre TT. Der bliver lavet ting i chatten. Hvis Hans holder til mål så tager, og laver FAL point, så tager Bjerring dine føringer i næste TTT. Det er fandme det er godt tilbud, det er det. Jamen, sidder stadigvæk bare og hygger sig i feltet. I er under 35 mand tilbage nu. En sprinterben, de ligger nede på Moro di Somano. I Lombardia. Nim ligger stadig i feltet og hygger sig. I er under 35 mand tilbage i frontrummet. Ej, han må fandme kede sig på det her tidspunkt. Ej, det var alt for tidligt, jeg kørte jo. Ja, der er langt endnu. Så skal du bare holde på lidt længere, jo.
luften. Nå for helvede. Ah, kom igen her. Femmer. Stadig er på elbøjen. Kom nu. Bare hold lidt på nu. Nu kører alle vikingerne. Kæft, de... Yes, lidt på bagkant her. Fattenden. Det er 9'er. Det er S10. Der var lige point, tror jeg. Ej, jeg husker helt forkert der, mand. Så er nogen, der begyndte at køre. Jeg plejer at bruge minimappet op. Der kan man sådan nå at se. Ja, åbenbart. Åbenbart. Ja. Kan man zoome det mere ud? Ja. Hvad for? Jeg trykker på den musen. Ah. 10 km hjemme, boys. Der er der lige noget nyt. Og vigtigt. Og så kommer Ejlersen bagved her. Og Vestergaard. Kan du se der? Ejlersen, det gælder mig sikkert 30. 20 sekunder efter. Jeg tror fandme, der sprang et eller andet ind i brystet på mig der. Vildt måske. Ja, sådan. Godt, der bliver kørt igennem. Så har jeg fået et godt gammeldags sidestik, simpelthen. Rigtig god til det D-træning. Hvad med Jessen? Er han med nu? Nå. Han kører med HP. Hvem er han? Nå, røg du af også, Jessen, eller hvad? Ja, det er spidtid siden. Nå, okay. Så hæver vi paneler nu. På, ja, hvad hedder den der, hen over bakken, men ja. Fair nok, stærkt kørt. Det var godt nok også en voldsom start, der sprang jeg sgu lige i luften. Ikke hvad fanden der er. Form, det kan man ikke kalde. Du er nødt til bare at blive væk, Claus. Det er altid hyggeligt at have dig med. Vi har det stadigvæk sjovt, ikke? Ja. Og så kører de igen. Så er der sprint. Og den tager Coalition... Hey, der er det sgu lige en Gleipnir. Øj, Overgaard, han kører stærkt, man. Overgaard tager en 3'er. Og så Gleipnir og Vikings. Slipper han den fuldstændig i Overgaard der. Thomas, du ser lige til, når I vil være der. Faktisk hul. Vi ligger 10 sekunder efter. Vi har 2 mere nu. Ej, er det dig, der ryger der, eller sådan? Nej. Ej, han ligger her sammen med mig. Nej, skal vi. Og hvis ingen er, længere bag, hvad fanden sker der? Nu er I nede på... Det kan godt ske. Du er 31 mand tilbage i front. Jeg skal nok passe. Jeg ligger 35. Det er fandme stærkt. Vi er ved med at blive siddende. Der er også mange point på målstregen.
Er det en Coalition? DCDR? Overgården er lige inden for en 5-6 stykker igen. Han kører alle sammen jo. Han er en intervaltræner bare. Ja. Nu på sidste omgang. 7,5 hjem. Cirka. Du er meget gang i Nimi i dag, hva'? Ja, det er sådan, du kører bare ren TT nu, hva'? Rimelig bred front der. km i timen, det er jo ikke i verden. Det er godt nok et decimeret felt. Det er kun en tredjedel, der er tilbage næsten. Eller sådan. Hvor seje de sidder med nu. Så er Hans kører, eller Niels kører. Stærk med dig. Skide godt, du tvinger de andre til at lukke dig. Det er fint, så er bare Nim, der skal køre kontra. Vi får presset noget ud af dem. Ja, det er godt. Her det går ondt i stængerne. Et par vikings, det går nas på. Han er kørt. Han brugte en ghost. Så bliver lukket. Ja,
Yes, alle så er det DBR og E-Cykel Klub Danmark. Eller undskyld, DSA der er E-Cykel Klub Danmark, der kører, så bliver der kørt kontra igen. Det er Bosgaard. Selvfølgelig er det Bosgaard. Kører en god kontra. Der er langt hjem. Men det tvinger mange. For satan, det gør nas på dem, der sidder og hænger lige nu. Han brugte en ghost. Nu kommer han igen. Jeg sagde, Thomas, du har gode tempobænge i dag. Så er Niels op og tager en dænger. Og så kommer Jes. Det skulle vi egentlig bare holde på, tror jeg. Nu, Bosgaard. Du kan ikke sidde og trække feltet med, jo. Kom nu. Ah. Pas væk på dem, der når at lukke det der. Det er mærkeligt, at han laver nogle af de der ind til Miles. Weird. Lang her igen. 2,1. 1-1. 1-1. Så er det altså lige om lidt. Jeg er lige på Bosgaard. Bliver der kørt angreb allerede i arkaden? Det er Bak. Stranås, Viking. Hurtig reaktion på feltet, ikke? Faktisk. Det går også nas nu. Viking samler et angreb med power-ups i front. Husk
Korser det, lukker sammen med. Overgår. Så skal det sprintes. Gå ind på opløbet. Overgår sidder rigtig godt. Ligger i anden position nu. Svinger rundt til venstre. Og der. Det ligner sgu en anden plads. Vildt. Jeg kan jo ikke se på streamen den der målbanden her. En eller anden årsag. Prøv lige at, hvad bliver resultatet, når I når i mål? Hvem er lige før? Jeg tror, han vinder. Vinder han? Jeg så det kun på streamen. Hvis det er sådan ud. Ej, men i hvert fald anden plads. Anden plads? Ej, det er stærkt, men han overgår. Kæft, det er sejt. Overgår nummer 1 på skemaet. Står han sådan. Ah, vildt. Altså, fordi han har flest point. Haha! Hold kæft, men han er vild, han er. Han er også gået i gang med 30-15 igen. Ja, det er vildt. Jeg skal også se, om det behøves, du vidste, ikke? Nej, stærkt, I så med. Husk lige at give Overgaard et kæmpe shoutout i chatten. Vi ses. Ciao, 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 ciao. Thomas Brinder fra 34. plads. This one's for the obsessed. A training machine built for cyclists by cyclists. The goal. Blur the line between virtual and reality. And this is the result. Kicker Bike. A complete training system designed to recreate what you experience on your outdoor bike. You're fit. Your kit. Your set. Your rides. Built on everything we've learned since we launched our first revolutionary creation.